Hej så, det er Thomas igen her. Tak fordi du havde tilmeldt dig min e-mail liste, og det er jeg rigtig glad for, og vil gøre hvad jeg kan for at give dig nogle værdifulde informationer her, og nogle guldkorn omkring online forretning, online markedsføring, blogging, video, Google Hangouts, og selvfølgelig også personlig udvikling, som er noget jeg virkelig har en stor passion for at gøre rigtig meget i. Jeg tror det er simpelthen nøglen til din succes, både personligt og online. Hvis du så skal du arbejde enormt med det der mindset og få det programmeret rigtigt, sådan at du går ud og får succes, og det kan du sagtens gøre, og jeg vil gerne hjælpe dig. Så endnu en gang tak fordi du er på min e-mail liste her, og du får sikkert snart mulighed for at møde mig igen i en anden video, eller få en e-mail fra mig. Så indtil da, så må du have det rigtig godt, og have en fantastisk dag. Så hej.